Hej. Hvad for filmer du? Hvad? Jeg er ikke så forskrækket. Hvad er der? Hvad? Ud på terrassen med sig. Ja. Nu regner det lidt mere, så vil jeg have det her lækker. Ja. Skal jeg lave kaffe? Hvad siger du? Skal jeg lave kaffe? Jamen, jeg skal lige fortælle jer noget inden. Nå, okay. Prøv at stille dig op ved siden af far her. Hvorfor? Det er fordi, at Mr. Graversen er blevet nomineret til en Robert for årets bedste dokumentarfilm. Det er løgn. Nej. Hold da kæft, jeg fik helt kuldegysninger. Jeg troede, det var noget værre. Nej, til en Robert. Ej, det er løgn, Michael. Hvad? Hold kæft, mand. Så skal vi finde noget budget, så skal vi ud med nyt tøj. Det skal vi med. Ja, det skal heller. Ej, det er løgn, Michael. Nej, det er rigtigt. Hold da kæft. Hvor er du god. Ja, for sandt, nemlig. Hvor er du god, Michael. Det er I så også. Ja. Hvornår faldt den ned i din turban, altså? Lige her, for et par timer siden. Hold da kæft. Jamen for fanden, det er værd for noget. Jeg tror, der er sådan noget over 2.000 mennesker medlem af Filmakademiet. Altså, det er jo folk fra filmbranchen. Og så har de nomineret 5. Ej. Altså, inden for dokumentargenren, jeg skal lige... Årets bedste dokumentar. Ej. Nej, kommer du med lille stævle? Er du der, du er også råber? Du er også en hund, der er simpelthen... Ja, du er en lille god hund, ikke også, Nexus? Du er en lille god hund, ikke også? Hvad? Du er simpelthen tillykke, gammel mand. Ja, tillykke. Du er sådan og hvad det hele. Ej, jeg har helt mavefin. Har du kæft? Jo. Du har mere mavefin end mig, men jeg er stor mave. Ej, hvor er det fantastisk. Jamen, det er helt vildt. Og så skal vi have champagne. Yeah. Det er egentlig rigtig godt, tror jeg. Nu skal jeg ud og prale nu, der. Hvad siger du? Nu skal jeg ud og prale til dem, jeg sådan ved, hvad det er. Og hvad skal man sige? Dem, som jeg kender, og som ved, altså har set filmen, de skal i hvert fald have vide af det. Yes. Ej, det havde jeg da ikke troet, vi har en fredag, som jeg skulle have champagne. Det var også... Ej, altså det er fandme vildt, Michael. Ej, hvor er jeg glad. Det er helt vildt, hva? Ej, jamen jeg er sådan helt rystet, synes jeg. Ja, det er... Kan du ikke se? Ja, du er rystet. Jeg snakker skabelt som det. Ja, Astrid. Ej, nej, nej. Skål. Skål. Skål igen. Skål. Må du tage et besked, skulle jeg sige. Ej, nej. Jeg skulle ikke for det der. Der er jo ikke mere, så jeg kan ikke drikke mere. Ej, var det godt, vi havde noget champagne? Ja. Hvad har vi ellers? Vil du have en ost også? Nej, det er fint. Nej, du kan få noget kaffe også. Okay, det har vi gjort godt. Hva? Ja. Jamen, er du ikke stolt da? Jo, stolt? Ja. Jamen, jeg er helt oppe i skyet. Jeg ved slet ikke, hvor jeg er henne. Jeg vil sige for os alle tre. Jamen, det er så... Ikke godt? Er du klar over, at det er en anden hos Oscar? Jeg tror, at det kommer i fjernsyn. Det gør nogle gange. Er du klar over, at det er en anden hos Oscar? Ja, det ved jeg godt.